Jeg hedder Anna, og jeg er meget glad for at tegne, og jeg er meget glad for det kreative. Og det er blandt andet derfor, jeg valgte at gå på UG, og derfor jeg godt kan lide at gå på UG, fordi vi har rigtig meget kreativt at tilbyde. Jeg hedder Mikkel, og jeg er 18 år. Jeg går i 3.G her på OG på musiklinjen, fordi jeg elsker at spille musik. Det er fucking nice. Som jeg er ret sikker på, at der er mange, der har sagt før, som de fleste også hører om OG, så er OG et fedt sted på grund af det fællesskab, der er på OG. OG har noget helt specielt, som fungerer virkelig fedt. Alle kan bare altså være sig selv her. Man føler sig aldrig udenfor. Da jeg kom i 1.G, var jeg ret bange for, at jeg skulle føle mig sådan lidt alene, fordi jeg ikke kendte nogen. Men med det samme, jeg kom, havde jeg venner. Det var helt vildt. Der var ikke nogen, der var bange for at snakke med mig. Og det er også en værdi, som jeg selv prøver at tage videre her på OG, fordi jeg synes, det er vigtigt for stedet, at man skal være så åben som muligt, og alle er åbne. Jeg er meget glad for det sammenhold. Man kan mærke, at der herude har en rigtig god atmosfære, og der er rart at være, for der er ikke nogen, der bliver mobbet. Folk har det rart, og der er ikke nogen, der føler sig udenfor. Det har jeg aldrig gjort i hvert fald. Jeg har aldrig haft så mange venner, som da jeg startede herude. Vi har også rigtig mange traditioner, som gør det fedt at gå. For eksempel, vi har indvielserne af putterne, og vi har gala, som er rigtig sjovt at komme til, fordi man kan dresse sådan helt op. Det er meget anderledes, end hvad man gør normalt. Vi har nogle meget fleksible lærere, som godt vil hjælpe os med afleveringer, og godt vil måske udskyde dem lidt, hvis man nu ikke lige var færdig, hvilket tit sker i vores klasse i hvert fald. Så er der noget mega nice kantine, Janni. Igen, Jannis kantine. Vi elsker den, fordi at der er god mad, og der er kaffe, som er rigtig, rigtig vigtigt, når man står op en mandag morgen og er her kl. 8:10. Verdens bedste te og kaffe.